nyeste nyt om motivet til overfaldet på Lars Hedegaard. Kvinden her er Lars Hedegaards nærmeste kollega og fortrolige. Hun var den første, han talte med efter det drabsforsøg, han var udsat for i går. Her til aften opholder hun sig på et hemmeligt sted i Sverige. Men til os fortæller hun, at hun har en klar idé om, hvad motivet var til at dræbe Lars Hedegaard. Vi är inga dumskallar, varken Lars eller jag, och vi har naturligtvis varit medvetna hela tiden om att det här är ett farligt projekt. God aften. Drabsforsøget mod journalisten og forfatteren Lars Hedegaard førte os i dag til Sverige. Her udgiver Lars Hedegaard i samarbejde med den svenske kvinde en ny særdeles islamkritisk avis. Det er denne her, nummeret her, det udkommer i morgen. Og det kan meget vel være baggrunden for mordforsøget. På en hemmelig adresse i Sverige sidder redaktør og formand for det svenske trykkefrihedsselskab Ingrid Carlqvist. Hun blev ringet op af den danske formand og debattør Lars Hedegaard i går, efter at en mand forklædt som postbud havde forsøgt at skyde ham ned her i hjemmet på Frederiksberg i København. Ja, jag blev fullständigt chockerad. Du vet, man tänker så här, när han skojar. Nej, man skojar inte om en sån sak. Och så frågade jag, vad är det som har hänt? Och då berättade han hela historien om vad som hade hänt. Politiet har her til aften renset Lars Hedegaards hjem og dagen igennem ledt efter spor fra gerningsmanden, dog endnu uden at kunne fastslå hans identitet. Vi har nogle billeder af en mand, der løber, men det er ikke noget, vi kan bruge til noget. Vi kan kun se, at det er en mand i en rød jakke, som er mørkhåret. De to tætte samarbejdspartnere, Ingrid Carlqvist og Lars Hedegaard, skulle i går have færdigredigeret deres seneste nummer af den helt nye avis ved navnet Dispatch. Men Hedegaard måtte altså melde afbud. Vi har naturligtvis varit medvetna hela tiden om att det här är ett farligt projekt, men viktigt, och det är därför vi gör det. Den nye avis er nemlig stærkt højreorienteret og kritisk over for indvandring og islam. Ingrid Carlqvist er overbevist om, at det er den nye avis og ikke Lars Hedegaards tidligere udtalelse som formand for Trykkefrihedsselskabet, der er årsag til drabsforsøget. Det som är nytt, det som har hänt nu, det är att vi kommer ut med tidning en gång i veckan, fullt med avslöjande, granskande artiklar om islam och islamiseringen. Første nummer af Dispatch udkom 3. januar, og netudgaven har siden været hacket adskillige gange. Også næstformanden i Trykkefrihedsselskabet og Lars Hedegaards tætte ven Katrine Winkelholm mener, at avisen kan være årsagen til drabsforsøget. Det, at Lars Hedegaard fortsætter sin islamkritik meget højlydt og systematisk og med stor gennemslagskraft i Sverige, kan være anledning til det attentat, vi så. Lars Hedegaard har flere gange skrevet lederen i avisen, og noget tyder på, at Lars Hedegaard selv vurderede, at hans ord kunne provokere. I en leder i den første prøveudgave skriver han: "I denne avis vil vi skrive sandheden, så får det briste eller bære." Og det holdt Lars Hedegaard fast i, da han efter skudepisoden sagde følgende til TV-avisen: "Jeg vil fortsætte med at skrive og sige sandheden, som jeg ser den, og vil ikke lade mig intimidere til at holde mund." For Ingrid Carlqvist har drabsforsøget også fået personlige konsekvenser. Jag fick inte bo hemma i natt, utan jag har bott på hotell, och jag kommer nu att den närmaste veckan minst bo på annan ort. Claus Burr, du er ved Lars Hedegaards hjem på Frederiksberg, hvor politiet altså tidligere i aften har været til stede. Er den her svenske forbindelse et spor, som politiet for alvor forfølger? Det her det er en teori, som den store efterforskningsgruppe arbejder med. Det er et af flere bud, og det er et af de bud, der er mest kød på. Men det er vigtigt at holde for øje, at der er andre muligheder, og ifølge mine oplysninger, så efterforsker politiet også efter andre teorier. Det her det er en god teori, men det er en blandt flere. Ved vi, hvor Lars Hedegaard opholder sig her til aften? For jeg går ud fra, at han, ligesom sin kollega fra Sverige, er under en eller anden form for beskyttelse. Det er rigtigt, og han befinder sig i hvert fald ikke her på sin bopæl. Han er i et sikkert hus, et såkaldt safe house, hvor han bliver beskyttet af politiets efterretningstjeneste. Ifølge den svenske redaktør, jeg talte med tidligere i dag, så har han ikke længere direkte adgang til sin mobiltelefon og sin computer. Det vil sige, at kontakten til ham er lidt besværligt gjort. Men hun siger, at når hun har været i kontakt med ham, så virker han ved godt mod. Ja, hun siger faktisk til mig, at det virker som om, at det chok, han burde have fået i går, det har ikke helt indfundet sig hos ham endnu.
Og på vores hjemmeside kan du finde alt om sagen, og det er som sædvanligt på dr.dk.